Mit navn er Colette Brix. Jeg er folketingskandidat for Venstre i København, på Frederiksberg og på Amager. Jeg har altid været ansat i private virksomheder, prøv lige indtil jeg blev selvstændig, hvor jeg drev agentur. Prøv at se, stakkels bokseren Arthur, og det hedder den, står simpelthen og tænker, hvad laver mor? Det er jo, altså, det er lige før, man mister lidt af troen på demokratiet, når man ser det her. Lad mig bare, altså, kan vi lige se Colette igen? Kører jeg har altid apps. Været ansat i private virksomheder, jeg synes, det er indtil jeg blev selvstændig, ja. Hvor jeg drev agentur. Hvor mange kan du lave dem der? Dem kan jeg faktisk lave en del af. Ja, hvor mange er det? Ikke mange. Lad os holde til en 12-15 stykke. Jeg kan lave 30. Kan du lave 30? Ja. Det er lige før. Nej, det skal vi ikke.